og velkommen til Universitets TV. Dette er første udsendelse af det nye ugens pensum, som fremover hver fjerde fredag vil tage fat i et studierelevant emne. Den 2. april bød KR2 de ansatte og studerende velkommen. Ugens pensum har undersøgt, hvordan de nye omgivelser er blevet modtaget. KR2, som udgør de fysiske rammer for humaniorastuderende på Amager, har været længe undervejs. Tirsdag den 2. april var dog dagen, hvor der skulle tages afsked til det gamle betonbyggeri og siges pænt goddag til de nye bygninger. Hvad siger de studerende og ansatte til de nye omgivelser? Jeg synes, det er ret flot til at begynde med. Jeg kan godt lide arkitekturen og den nye stil, som det har, specielt i forhold til gamle KUA. Jeg synes, at det er lidt pudsigt, at de ikke er nået så langt med det indtil videre. Jamen, den nye KUA, den, lige her, der synes jeg, det er rigtig fedt i forhold til de andre bygninger. Altså, jeg synes, væren i sig selv er ret fed, også selvom det er stadig er nyt. Jeg finder det meget motiverende at læse her. Altså, nu er vi måske lidt for vant over fra det gamle af, men vi var sådan vant til, at der var læsepladser nok. Så det er der ikke rigtig nok af her. Der er sådan bygget op overalt. Jeg har været op på flere etager, uden sådan ligesom at kunne finde et sted, hvor man kunne sidde i ro. Så det virker lidt som om, at man ikke har gennemtænkt, hvad det her byggeri rent faktisk skal bruges til. Ja, nu har jeg jo så, hvad kan man sige, sådan lidt to forskellige hatte på. Altså, hvis jeg sådan personligt, så synes jeg, at det nye byggeri virker meget lovende. Altså, det er sat rigtig godt op. Det er pænt. Altså, arkitekturen er pæn. Og hvad hedder det? Mit indtryk er også, at undervisningslokalerne er godt udstyret, som standard i hvert fald. At der så også noget infrastruktur, som ikke er helt på plads endnu, det er jo ganske normalt i nye byggeri, formoder jeg. Men jeg kan godt lide det. Det her er mere inspirerende at rende rundt i hvert fald. Det ser flot ud derude med forien og vandet. Det ser væk igen til synet. Ja, ja. Ja, der er nok nogen, der er faldet ned i det allerede. Ja. Men det ser meget mere spændende ud end de lange gange derovre. Der er sådan kopier af hinanden, der bare ligger oven på hinanden og ved siden af hinanden. Jeg synes, det er rigtig dejligt. Jeg har fået et kontor, hvor der er masser af lys. Og det er en helt klar forbedring i modsætning til gamle KUA. Overordnet set er det rigtig flot, og man kan også nemmere tillade sig at invitere en gæsteprofessor over nu, så de kan komme her og føle, at det sådan virkelig er et universitet, og ikke som i det gamle KUA, hvor man ikke engang kan tillade at have en folkeskoleklasse. Så overordnet set er det jo rigtig flot. Jeg er bare ked af, at man har sat så meget på design, at det også går over funktionaliteten på nogle områder. For eksempel synes jeg, det er ærgerligt, at man som historiker skal give afkald på en masse bøger, at der ikke er plads til alle bøgerne over på det nye Saxo Bibliotek. Og jeg synes, der er masser af plads derovre egentlig, så det er jo bare sådan en rent æstetisk grund, man åbenbart har sagt, at der skal være god afstand mellem hylderne, og så har man jo så smidt en masse bøger væk, eller givet dem til de studerende. Og det er lidt ærgerligt, for det er lidt ligesom vores værktøjskasse, når bøgerne bare bliver smidt væk. Jamen, jeg synes, det fungerer godt her. Det er nogle rare undervisningslokaler, og vi har fået, at de får udnyttet tagarealet her ret godt, synes jeg. Det er dejligt, det ikke er ulovligt at være herude længere. Flytningen har dog ikke foregået uden problemer. Der var noget i begyndelsen, hvor de ikke havde gjort helt klart, hvornår det var, at gamle KUA lukkede endnu, synes jeg. Og så var der noget med, hvordan det var præcis, man skulle komme herhen osv., men ellers har der ikke rigtig været noget. Altså nu er det jo stadig helt nyt, så der er en del skavanker med de praktiske ting, sådan noget som netværk ud over det hele, og stikkontakterne, der virker osv. Men det er vel noget, der kommer på plads, formoder jeg. Der har været rigtig mange. Jeg synes, det har været meget problematisk, at man skal flytte midt i et semester. Vi står og skal aflevere opgaver her i slut maj, og vi skal til mundtlige eksamener i juni og sådan, men det har været rigtig bøvlet, især fordi man først startede med at fortælle os, at vi skulle flytte i januar, hvor vi også havde eksamen lige midt i. Så det, at man skulle pakke bøgerne ned, og så pakke dem op igen og sådan, og det har ikke rigtig fungeret særlig godt, og jeg synes, det har været meget svært at skulle lave sine opgaver. De flotte omgivelser til trods, savnes gamle KUA alligevel af nogen. Det fællesskab, der var på studiet, her er man bare spredt ud. Og ved ikke rigtig, hvor man skal gå ind. Man er sådan lidt forvirret, men altså, jeg håber lidt, at det falder på plads på et tidspunkt. Ja. Når selv gamle østtyskere kan savne det der,
så kan jeg også godt savne det gamle KUA, selvfølgelig, når man har haft så meget tid derovre, ikke? Så det er jo sådan lidt den nostalgi. Jeg selv startede på KUA i 96, så ja, der er jo selvfølgelig rigtig mange minder, der lige om lidt bliver revet ned, og det er jo det er lidt nostalgisk, men altså sådan fremadrettet arbejdsmæssigt, så synes jeg, det er rigtig rart. I forbindelse med KUA 2 skal de gamle KUA-bygninger rives ned. Der skal i stedet bygges undervisningslokaler til jura, som forventes at stå klar i 2015. Og nu vil vi gerne tage rundt i KUA 2 og udforske de nye lækre lokaliteter. KUA 2 er blevet designet med de studerende i tankerne og er fyldt med grupperum, læsepladser og hyggekroge. Især tagterrassen er blevet meget populær, og flere benytter den til læsning, spisning og solbadning. Der må dog ikke ryges på tagterrassen, og rygerne henvises til området foran indgangen. Hver institut har fået tildelt hver sin fløj med en tilhørende farve. Institut for Kunst og Kultur er blevet malet gul. Institut for Medier, Erkendelse og Formidling, MEF, er blevet rød. Saxo har fået tildelt den grønne farve, imens Institut for Tværkulturelle Studier, TORS, er blevet pink. Ingen af de fire institutter har fået tildelt en fredagsbar i de nye bygninger endnu, og de studerende venter stadig på KUA2's første fest. De gamle institutbiblioteker er blevet slået sammen i forbindelse med flytningen og går nu under benævnelsen videnscentre. De studerende kan dog ikke låne bøgerne med hjem før efter sommerferien, fordi der stadigvæk mangler at blive taget en fælles beslutning om nye låneregler på tværs af de fire institutter. Ifølge den oprindelige plan skulle flytningen fra gamle KUA til nye KUA 2 være sket hen over juleferien 2012, men på grund af forsinkelser fra byggefirmaets side skete flytningen først i påsken 2013. Det har været til stor gene for både de ansatte og studerende. Til trods for, at KUA 2 er blevet taget i brug, er det endnu uvist, hvornår de nye bygninger står 100% klart, og de studerende kan få fuld udbytte af de lækre lokaler. Ugens pensum er slut for i dag. Men hvis du har nogle gode forslag til vores næste udsendelse, så skriv på vores officielle Facebook-side. Tak for i dag, og på gensyn.